Kan I høre mig? Super. Jamen, velkommen til. Mit navn det er Anders Knudsen, og jeg skal snakke lidt om huledykning og huleudforskning og nogle af de projekter, jeg har været med til i blandt andet Mexico. Og nu havde jeg egentlig troet, der var en anden til også lige at sige, hvem jeg var og hvad jeg har lavet. Men jeg arbejder til daglig her i Danmark, og ellers så tager jeg til det nye sportsområde i C5 og dykker, blandt andet her i Mexico. Jeg boede også i Mexico et halvt års tid, og det der mange af de her billeder er taget i hvert fald også det, der grundlag mange af vores ture, men det kommer jeg tilbage til her om lidt. Lad os starte med at sige, at det her huleudforskning især, det er jo ekstremt farligt, ikke? Det skal vi alle sammen huske. Vi har alle sammen set Sanctum, og det der med at skue markerånden med en rebreather og en full face maske, det er ikke godt. Så det er faktisk så farligt det her, så jeg vil anbefale, at I alle sammen, I lader være med at gøre det. Aldrig nogensinde. Men hvis I nu finder nogle huler og nogle vrag og sådan noget, så må jeg gerne lige sige det til mig, så skal jeg nok tage risikoen selv. For det vil jeg gerne give til jer. Nej, selvfølgelig er det her ikke farligt, for der er nogle risici, men det er noget, der er kalkuleret, når vi tager det. En af de første ting, som folk ofte spørger mig om, det er, hvorfor udforske kugler? Jamen, hvis jeg har hørt om ham her, George Lee Mallory, så var han, siger man, den første til at bestige Mount Everest. Han kom desværre ikke ned igen, så vi ved det ikke helt. Men da han blev spurgt, why climb a mountain? Because it's there. Det er jo egentlig en meget, meget god grund til eller det beskriver egentlig også meget godt, hvorfor vi laver det, vi laver. Hvorfor bruger vi timer, år, al den fritid, vi har på at fise rundt i en jungle og udforske kugler og se, hvad er der rundt om næste hjørne. Det betyder jo ikke særlig meget for særlig mange mennesker, at vi finder de her steder. På trods af, at vi selv synes, det er enormt fedt at være steder på jorden, hvor der aldrig har været mennesker før, så er det den primære grund til, at der er steder på jorden, hvor der ikke har været nogen mennesker før, er, at det betyder ikke så meget for særlig mange. Men hvad er det ellers, der er tiltrækkende ved det her? Selvfølgelig ikke kokain, men uden at have nogen personlig erfaring med kokain i øvrigt, så har man hørt, at så kan jeg fortælle jer, at når man er med et linjehjul i hånden, eller det her, befinder sig i en hule, hvor der aldrig har været før, og kan se passagen åbne sig foran sig, så tror jeg, at nogle af symptomerne er lidt det samme. Man kan godt mærke, at hjertet begynder at slå hurtigere, ens pupiller udvider sig, og man får et lidt underligt lidt underligt smil på hovedet, fordi det her det er altså bare en enorm fed følelse. Andre ting, der er til fælles med blandt andet kokain, det kan jo så være for det første, det er relativt svært at få fat på, det kan jo rejse så meget. Det koster en frygtelig masse penge, og det kan drive både dig og din familie fuldstændig til vanvid. Det er jo så det sidste, jeg vil snakke om den sammenligning i dag. Jamen, jeg sagde til at starte med, at udforskningsdykning det er farligt. Det er det naturligvis ikke. Men det har en naturlig højere risiko, end det vi normalt ser ved rekreativ dykning, hvor vi bare er på ferie og hygger os. Det sjove er så, at vi forsøger selvfølgelig at komme det her til livs ved hjælp af træning og anderledes udstyr, og ved at planlægge vores dyk meget minutiøst, så vi har en idé om, hvad kan der gå galt på hvilke tidspunkter. Det sjove er jo så, at når jeg ser på mange rekreative dykkere, som bare tager en tur til Rødhavet, så mener jeg jo det, at de laver er væsentligt mere risikofyldt end det, jeg laver. Men det har så nok noget, ikke så meget med risikovillighed, som med, at man ikke helt ved, hvad man laver at gøre. Hvad mener jeg med, at vi har anderledes udstyr, vi har nogle andre ting med, vi har nogle muligheder for at lave nogle andre ting? Jamen, det gør for eksempel, at vi har ikke kun dykkerudstyr med, når vi laver de her lange dyk, men også noget værktøj med for at kunne løse ting undervejs. For eksempel så lå Vincent, en af mine udforskningsmarker og jeg, vi lå sådan en god 1,5 time inde i en hule, der hedder Quixpepén, som ligger syd for alting i Mexico, og en god 2 timers travetur gennem junglen med oppakning på ryggen, og så svømmede vi derind. Og vi havde ligget og undersøgt nogle gange, der var ikke rigtig kommet noget, vi havde ikke rigtig fundet noget. Vi kommer tilbage til en stage og skal skifte tilbage til den her flaske, vi har haft liggende i hulen. Vi har brugt på vej ind, smidt den, så vi kunne komme igennem. Kommer tilbage og skal til at skifte til den. Vi laver vores gasskifteprocedure, og i det øjeblik, jeg kan se, at Vince åbner for sin flaske, så er der bare bobler over det hele. Gennem de her 10 dages intensiv dykning, så har vi måske fået tjekket alt udstyret helt nok hver gang. Så den her slange, den er på regulator, den er simpelthen faldet af flasken, mens vi har været væk. Mens vi har fået pakket flasken sammen, de hænger ikke sammen mere.
Så det er jo super fedt, at man siger, det er jo ikke noget problem, vi bliver på den flaske, vi har haft før. Hiver en fastnøgle op af sin lomme, spænder tingene, tænder den, det virker, man søger videre. Ikke noget problem. Havde vi ikke fået den til at virke, havde vi i øvrigt haft mange andre løsningsmuligheder. Vi kunne både have taget en regulator fra en af de andre flasker, vi havde brugt for at få adgang til luften. Eller hvis det havde været rigtig kritisk, kunne vi naturligvis have trukket vejret direkte fra flasken. Så man bliver nødt til, når man laver den her type dykning, at acceptere, at vi bliver nødt til at tænke i alternative løsningsmønstre. Ting som det her, det sker en gang imellem. Det er også sket i den her hule, som hedder sådan nogle Moosh. Det var ikke en flaske, der var af, men der lå vi i et lille bitte hul og havde mast os igennem. Fandt en enormt smuk gang i øvrigt, enormt dekoreret. Så sker der det, at en af regulatorerne bliver så fyldt med mudder, så vi ikke kan bruge den, og bliver derfor nødt til at arbejde lidt rundt. Det var ikke så meget det, jeg gerne vil snakke om. Jeg vil gerne vise jer et lille videoklip fra denne her hule, hvis det virker. Og for at få en, hvis I kan overhovedet, den er lidt mørk. Jeg håber, I kan se noget. Grunden til, den er lidt mørk, det var fordi, vi havde ikke selv videokamera, så det var, at vi lånte en af mine kunder, da jeg guidede dernede. Og vi havde det vil sige en aften, og hvilket vil sige, at det der med videolys og sådan noget, det kunne vi ikke lige overskue. Men den skulle gerne give en lille idé om, hvad det egentlig er, vi finder, og hvad det er, vi ser, når vi er de her steder. Vi kan se formationerne. Det her det er virkelig et af de smukkeste steder, jeg nogensinde har været på kloden. Når man kommer ned og ser alle de her, det er et ekstremt fint siltlag på bunden. Du har millioner af formationer, der hænger ned fra taget. Den her hule er meget lille, det vil sige, det kan I også se på det billede her. Det er ikke alle steder, det er lige nemt at komme igennem, så man arbejder lidt med sit udstyr for at komme rundt. Men det er virkelig en breathtaking oplevelse at komme ind og lave det her. Og også at få lov til at udforske det her, fordi at det var den første hule, jeg var med til sådan rigtig at udforske, hvor vi fik et seriøst resultat ud af det. Vi har lagt cirka 1,8 km linje i den her hule, og det her det er nogle af de større dele af den. Der er desværre også steder af den, som er relativt små. Men det var en god hule at lære det i. Fordi som I kan se, er sådan relativt krævende, også med hensyn til opdrift og findeteknikker. Vi ser Natalie har en demonstration i, hvordan lægger man sig mellem formationer og får det hele til at fungere fuldstændig som det skal. Og syn som det her gør, at man overvejer, hvorfor jeg ikke er der igen allerede nu. Men det er nødt til at vente. I hvert fald på måneder før jeg bliver tilbage. Hvis vi nu skal snakke lidt om det her exploration. Jeg vil hellere bruge det ord en udforskning, fordi jeg kan ikke lide ordet udforskning. Men det er jo ikke noget, man bare gør. Man kan sige, du kommer ikke derned og tænker, at som sagt, jeg flyttede til Mexico. Det gjorde jeg i februar 2011. Jeg havde været afsted et par gange før, men ikke noget rigtig seriøst. Der havde mere været sådan nogle ferieture, hvor der havde været 2 uger ad gangen, og lært at dykke kugler, og vi havde lavet nogle relativt vilde dyk, men ikke noget udforskning overhovedet. Men som aktiv dykker i Danmark, og vant til at dykke nogle vrag og sådan nogle ting, kommer man ned og tænker, at jeg har egentlig rimelig godt styr på det her. Jeg skal derned, og så skal jeg være 100% explorer, jeg skal have dyk med dem, og det hele det kører. Sådan fungerer det bare desværre ikke helt i praksis. Det er lidt ligesom at sige, at man tager en fodbold under hånden eller armen, og flyver en tur til Manchester og går ind til at banke på døren hos Alex Ferguson og siger, må jeg ikke spille med? Sådan fungerer tingene desværre ikke helt i den virkelige verden. Så vi skulle først i gang med at opbygge de her teknikker og lære tingene sammen. Jeg var så heldig at finde et team dernede, Vincent og Natalie, som var på cirka samme niveau som jeg var, så derfor kunne vi følge hinanden op. Det gør så også, at man skal lære en masse ting og prøve en masse nyt. Og hvis man ikke spørger om hjælp, så må man lære ved at lave fejl, og dem har vi også lavet mange af. Og det er nogle af dem, jeg gerne vil snakke lidt om i dag. Som vi ser første gang, man tømmer et linjehjul, det var et af de første gange, så tænker man, yes, det her det kører godt. Det var så de små linjehjul, tingene har udviklet sig en lille smule siden da. Men det kommer også til en pris. Det her dyk, det er en hule, der hedder Minotauro. Den var udforsket før, og har været dykket rigtig, rigtig mange år. Super hule. Jeg havde dykket den relativt ofte, kan man sige, i min indlæringsperiode, hvor jeg bare var rundt og dykke forskellige huler.
Og helt nede i den længst væk i hulen, nede ved end of line, der havde jeg set et lille hul i væggen, hvor jeg tænkte, aha, hulen fortsætter der, hvorfor er der ikke nogen, der har lagt line der? Så jeg får samlet mit side-mount udstyr, fordi det var et lille hul, og svømmet derned. På det her tidspunkt, der var ikke nogen andre, der havde fri, så det gjorde jeg, pakkede bilen selv, jeg kørte afsted selv, var solo afsted. Og den her hule, den er lille hele vejen igennem, så det er side-mount mase afsted. Men udover det, så er strømmen indadgående, hvilket vil sige, at strømmen presser dig ind i hulen. Nå. Jeg får svømmet hen til enden af det her og kigger på min flaske, og kan se, at jeg har rigeligt med luft. For flaskerne af, som jeg så på billedet før, presser mig igennem det her lille hul og kommer ind på den anden side. Jeg har selvfølgelig bundet mit linehjul fast, så jeg er i gang med at lægge line og tænker, yes, det her det kører, hulen fortsætter, der er noget at hente. Endelig har det her kunnet lade sig gøre. Og jeg kommer ind på den anden side, jeg finder en sten og skal til at binde linen fast. Vi har jo liner med, som vi placerer forskellige steder, altså hver gang vi ændrer retning i hulen, kommer til det. Ja. Jeg forsøger at binde min line fast her, og kan så se, at den sten, jeg har valgt, den siger bare, puff, den eksploderer i en støvsky. Hulen her er en lille smule ustabil, kan jeg så nok godt fornemme. Men jeg finder en større sten, jeg har bundet fast. Man er jo ikke klogere, vel? Og den bliver nogenlunde, når jeg svømmer videre. Jeg kan se, den næste sten, jeg finder den lidt mindre. Den eksploderer ikke en støvsky, men der kan jeg bare se linen lige så stille skære den over med det tryk, hver gang jeg trækker linen. Yes. Man finder videre, man kommer ind for bundet på, og jeg får lagt noget line, som jeg også skal se på billedet med linehjulet. Og til sidst kan jeg se, at hulen den bliver meget, meget lille igen, og deler sig i 2 gange. Og jeg kan se begge gange, der vil jeg skubbe begge flasker af og skubbe dem foran mig for at komme igennem. Så der er jeg trods alt stadig smart nok til at sige, nok er nok. Så jeg begynder at binde linen fast i en sten i munden og få klippet det af, så jeg kommer ud igen. Og på det her tidspunkt jeg tænkte, at det var da onde, det begyndte at regne. Det kan det jo ligesom ikke rigtigt i en hule under vandet. Det der sker, det er, at alle mine udredningsbobler, de har simpelthen slået dele af taget ned. Så det er ikke... det er sådan nogle små sten, der driver ned fra taget sammen med en tyk, hvid masse af støv, som på grund af strømmen går ind i hulen, er ved at overhale mig, så jeg nu heller ikke kan se. Og der ligger man og tænker, hvad fanden laver jeg her? Jeg ligger nu 800 meter ind i en hule, strømmen går den forkert vej, jeg skal have flaskerne af minimum 2 gange for at komme ud igen, og jeg kan ikke se noget. Det har man jo trænet på sine kurser, siger man til sig selv, så jeg får linehjulet klipset af og får det pakket væk, får fat i linen. Den går helt til udgangen, så det kan jo ikke være noget problem. Og jeg begynder at følge den her line. Og så lige pludselig, så siger det klonk. Så sidder jeg fast. Og så ligger man lidt der og tænker, nok ikke så underligt. Jeg skulle også have flaskerne af for at komme ind, så skal jeg nok også have flaskerne af igen for at komme ud. Så jeg får bakket lidt tilbage, og får flaskerne af op foran mig, har stadig fast i linen, og får mast mig ind i det her hul. Og man begynder her at være en lille smule presset, vil jeg gerne sige. Altså, du kan ikke se noget, du sidder fast, du har flaskerne af, du er langt væk, du er alene. Og en lille smule presset, og så sidder jeg stadig fast. Jeg kan ikke komme ud af det her hul. Tænke, hvorfor? Jo, det er selvfølgelig fordi, at hullet var en smule trekantsformet, og jeg ligger nu i den forkerte side, jeg er jo kun kommet i den anden side. Så jeg må få presset mig væk fra den her side, og hen imod den her vej. Okay, man ligger lige nu og tænker, det her det er noget lort. For at sige det mildt. Og alting går enormt langsomt. Jeg tænker, træk vejret, ro på, hvad gør jeg nu, videre. Og det er som om, hver eneste åndedræt, hver eneste bevægelse er ekstremt fokuseret. Du kan virkelig huske stort set, hvor mange gange du træk vejret på vej gennem den her restriction. For mæsten mig godt ud til den ene side, og sigten er nu så dårlig, at jeg har sådan en 21 watts LED-lygte, som jeg holder op til masken. Og jeg kan stadig ikke se. Det bliver ikke engang lysebrunt, det er bare sort. Jeg kan smage mudder, hver gang jeg trækker vejret. Og forsøger så vidt muligt at grave mig igennem den her restriction. Og begynder endelig at få en lille smule fremdrift, da jeg så hører, altså man siger, nu kan der ikke gå mere galt, vel? Fra min ene regulator, så begynder at freeflow. Den har jeg så åbenbart fået fyldt så meget med mudder, at den virker ikke rigtig mere. Nå, jeg kan jo se, det er ikke den, jeg har i munden, ved hvad for en af dem jeg skal lukke, få lukket flasken ned, få læst mig igennem det her hul og kommer ud på den anden side, og så svømmer lidt videre, og så begynder sigten lige så stille at komme igen. Jeg kan få skilt min regulator ad og få alt mudder ud af den, så den virker igen. Få alting på plads, og så vejen ud er faktisk helt fint, der er ikke nogen problemer overhovedet. Men jeg var rimelig glad, da jeg så åbningen igen og kunne se lyset komme ned igennem junglen. Må jeg jo nok indrømme.
Så hvad kan man lære af det? Jo, vi lærte i hvert fald, at der er enorm forskel på at kunne passe i et lille hul og ville passe, og så også det, at man skal lære tingene først. I dag havde jeg ikke nødvendigvis synes det var svært at dykke, men på det her tidspunkt, der var helt i starten af min udforskningskarriere. Det var nok for tidligt at presse den så meget, bare fordi man nu engang synes, man var god i Danmark. Det er altså ikke det samme som at være god dernede. Tingene er bare anderledes i Vrag nu. Ikke at det ene er sværere end det andet, det er bare anderledes. Så det lærte mig rigtig meget. Hvis vi nu går lidt ind i nogle af de ting, vi lærte i den her læringsproces, og springer lidt væk fra historier om selve huledykningen, kan man sige, hvordan er det egentlig, når vi udforsker? Tager vi bare lige ud i hånden, og så svømmer afsted, og så hygger os, og så svømmer tilbage igen. Det var faktisk det, jeg gjorde i Minotauro, og udover at jeg selvfølgelig havde nogle problemer, men det havde jeg ikke i starten på den linje, jeg selv havde lagt. Så jeg fik lidt skæld ud af Vince, som hans klare holdning er, if you don't survey, you're not exploring, you're just fucking around. Og det her i og for sig enig med ham i, det kræver altså, at man får noget data med ud, for at man kan bruge det her til noget. Fordi at vi sender alle de her ting til nogle organisationer, som har et komplet kort over området. Det vil sige, hvis man tager sig tiden at lægge linen, så fortæller man alle andre, der har været nogen her, derfor behøver de ikke gøre det. Og hvis du så ikke har gjort det og sendt det ind, så er det et stykke data om områdets undergrund, der ikke kommer ind i det her, i de her databaser. Så det vi gør, vi har noget survey, som vi laver under vandet. Vi kortlægger i Vision nogle kort og lidt om teknikkerne, så hvordan vi laver det her survey lige om lidt. Og så taster vi ind i nogle computerprogrammer, som enten kan være Compass eller Ariane. Computerprogrammer, som i øvrigt, især Compass, ikke særlig brugervenlige, ikke lavet til huledykning. Det er noget, vi har fået til at virke på en eller anden måde. Og så sender vi den her dokumentation til QRSS, som er den her database for huler i området. Og hvis vi finder noget af mere arkeologisk interesse, så tager vi så fat i INHA, som er en arkeologisk organisation i Mexico, og forsøger så vidt muligt at samarbejde med alle de her forskellige organisationer, så vi får noget ud af den data, vi giver. Hvis vi starter med survey, så er der mange ting. Jamen, i dag, vi lever i 2013, vi skal lave kort over en hule. Der er sikkert noget high-tech udstyr med, at vi lige tager en GPS og piper lidt rundt, og så er der styr på det. Sådan fungerer det desværre ikke helt. Det her det er faktisk de tre vigtigste stykker værktøj i kortlægning af huler. Et stykke wetnotes med nogle tabeller i, en lille snor, den er 1 fod lang mellem de to knuder hedder det vel egentlig, og et kompas. Og hvordan bruger vi så det? Jo, men som jeg sagde, vi har altid en line med. Denne her line, den går hele vejen fra åbent vand over alt, hvor vi har været i hulen. Og vi lader den ligge, når vi er færdige. Men for at den ikke skal ligge og glide rundt og ikke kunne bruges til noget som helst, så hver gang, at vi ændrer retning, det kan være op, ned eller til siden, så binder vi denne her line fast på bunden i en sten. Hvilket så også vil sige, at vi har en line, som kører som en stor zigzag hele vejen igennem hulen. Hvis vi på den line måler dybde, vi måler distancen mellem de to punkter, og vi måler en kompasretning fra den ene til den anden, så kan vi faktisk bruge de ting til at lave relativt præcise kort. De bliver selvfølgelig ikke 100% præcise, men de bliver relativt præcise, og vi kan sagtens bruge dem som data. Vi måler selvfølgelig ikke det hele op med den her lille streng på en fod. Så når vi lægger linje ud på sådan et linjehjul som det her, så er der en del arbejde til at starte med. Fordi at vi skal først på nogle knuder på den her linje. Vi binder knuder på den her linje hver 10 fod, eller hver 3 meter, så vi har det som referencepunkt. Og det bliver aftenerne så brugt med. Aftenerne, dagene, hvad man nu lige har, hvis man har 10 minutter, hvor man ikke laver noget. Så i meget af den tid, hvor jeg boede i Mexico, det foregik med, at jeg havde 2 dyk mellem 8 og 12, 2 dyk mellem 1 og 4, og så tog jeg en ting og pakkede ned i en trolley, så tog jeg en bus til Akumal, hvor jeg så mødte Nat og Vince, fik lige en sandwich, tog vi ud og dyk, og så var vi gerne under vandet i 4 timer, kom op og skulle kortlægge. Så det der med også at have tid til at binde line og sådan noget, det var virkelig noget, man gjorde, når man lige havde 10 minutter, kunne man lige tage en rulle. Ja, man vender sig til det, det tager lidt tid, og det her det er vores enormt fancy maskine, der kan binde de her. Først når jeg kommer ned og siger, at jeg har vores line knotting machine, tænker jeg, det er smart, man har lavet et eller andet, som bare skal dreje på et håndtag, og styr på det. Det er et stykke 2x4 med 2 øjer i og en streg, sådan så når linen er over for det, så skal man binde knuder, og så kan man ellers gå videre. Det virkede, men det må kunne gøres smart. Anyways, meget hyggeligt, man kan sidde og se nogle film og sidde og snakke, mens man gør det. Så taster vi det ind i de her computerprogrammer,
hvor vi kan se også på papiret, at vi har nogle dybdeforskelle, vi har nogle distancer, vi har nogle paskurser, og det skulle så meget gerne blive til kort af det her. Det her det er et kort over Mukin, som er den største hule, vi har udforsket, som vi arbejder aktivt på i øjeblikket. Jeg måtte lave mit slideshow lidt om, fordi jeg fik nye data i morges om, hvor lang den var. Fordi Vince har været ude at lege lidt. Vi er så heldige i den her hule, at normalt i Mexico der er ret mange åbninger, så man skal sjældent fra et sted til et andet så langt, fordi så kan man begynde et andet sted, hvis man eller ved det. I Mukin der er vi lidt anderledes, der er vi kun én åbning, og den er vi selvfølgelig så heldige, så den ligger der. Og den mest lovende del af hulen, som vi udforsker, kan jeg ikke nå, men hvis I kan se helt op i enden, der er sådan en rød streg, og det er der, vi rent faktisk skal videre fra næste gang. Så vi er ikke så heldige med layoutet, men det giver på den anden side nogle andre udfordringer, som jo også er fede. Jeg vil komme meget mere tilbage til Mukin om lidt. Som sagt, starten dernede, der arbejdede vi om dagen, det gjorde vi alle sammen. Det er jo ret svært at planlægge, når man bare skal arbejde, fordi at du arbejder, når der er arbejde. Det er ikke ligesom, når vi er hjemme, hvor man kan sige, når jeg men på lørdag og søndag, der har jeg fri, eller på tirsdag, der har jeg fri. Det er de ringer til dig. Jeg fik dem lært, at de skulle sende mig en sms, for jeg var tit i junglen eller noget andet der ved nitiden. Men de ringer til dig omkring kl. 9 og fortæller, om du skal møde på arbejde dagen efter. Det gjorde så også, at før vi kunne tilpasse den her dykning med hinanden, så blev vi nødt til at sige, at hvis vi skal planlægge en lille smule, så er vi bare mødes kl. 8 om aftenen. Så de første mange ting, som jeg siger, hvad er udforskningsudstyr? De første mange ting, det var pandelamper, machetter, fastnøgler til at mere sådan ting, man købte i Walmart, er et godt sted at lede efter specielt udforskningsudstyr. Men i starten så finder vi ikke rigtig noget. Vi havde en mus, som ikke er så lang, vi lærte meget, men lige pludselig så begyndte der at komme fart i det. Fandt vi Teach. Teach betyder høvding, og den ligger lidt ude for Akumal. Når man tænker Akumal, det betyder skildpaddeø. Det er en skildpaddeby. Det her det ligger så på den forkerte side af det, langt ude i junglen, men det er godt nok også en oplevelse at tage derud. Lige nu har vi 4.150 meter i den, og en maksdybde på 7,3 meter. Det er da dejligt, ikke? Så kan man være der længe på ikke særlig meget gas. Det er en ekstremt dekoreret hule, som vi også kan se på billederne. Har nogle flere kørende også senere, hvor at, vi lærte virkelig meget af den her hule. Men der er så selvfølgelig forskellige ting. For det første så er en grund til, at der ikke var så mange, der dykkede den, det vil sige ikke nogen. Det var jo selvfølgelig, fordi det ikke var lige at tage hovedvejen og så hoppe i vand. Den her, man kører til Akumal, så kører man ned bag Akumal på sådan nogle letgrusveje, og så er der sådan nogle hunting roads, der går ud bag en jungle. Og den kører man så på en times tid, og så ender man til noget, som jeg troede var ingenting. Men der sidder så en eller anden ranch owner, og det er jo skævt det meste af tiden, men det skal vi ikke. Og siger hej. Og så skaffede han nogle sherpaer, og så var det bare op på ryggen, og så var der cirka 400 meter igennem junglen, indtil der var et stort hul i jorden, hvor som gik cirka 15 meter ned, hvor vi så kunne kravle ned med nogle ræb og nogle stiger, og hvad vi nu ellers havde, sænke udstyr ned, og så kravle ind til den her tørhule her, inde i hulen, hvor vi så kunne begynde vores stykke. Så der var nogle logistiske udfordringer i den her hule, som der ikke har været i nogle af de andre huler endnu, som vi havde udforsket, hvor det egentlig var relativt nemt, hvilket gjorde det nødt til at lave vores planlægning en lille smule om, for det her, det kunne vi altså ikke gøre om natten. Det havde været livsfarligt. Men Teach er en fantastisk smuk hule, hvilket jeg også håber, det her billede illustrerer nogenlunde. Forestil jer det her rum. Det er på bredde med en fodboldbane, på længde med en fodboldbane, og så er det vel en 1,20-1,30 fra bunden til loftet, hvor hele loftet bare er dækket med de her millioner af drypsten, hvor hver enkelt af dem har endnu flere drypsten på, som er lavet på forskellige måder og forskellige tider. Og I må ikke glemme, at selve bunden her, det er jo altså også en formation. Den her helt fine ler, sand, mudder, bund, som er blevet formet af en lille smule vandflow gennem millioner af år, som har glædet henover og dannet de her banker af dyner. Fuldstændig. Da vi fandt denne her, det var en god dag. Det var en rigtig god dag. Men det er selvfølgelig ikke altid. Lad os sige, når man er steder, hvor der ikke har været nogen før, så har der heller ikke været nogen til at ligesom banke alt det, der sidder i taget ned. Det vil sige, når man har været på ferie i 14 dage, når man kommer hjem, så tænker man, det er underligt, hvor støvet har kan blive, når man ikke har været der. Ikke? Hvis nu ikke har været nogensinde,
så er der rimelig meget støv og sådan noget på vægge og tage, som også gør, som I kan se her, at det er jo ikke fordi, at vi har sparket rundt op i taget. Det er bare vores udretningsbobler, der kommer ned. Og sådan nogle steder er der flere af. Og i øvrigt så det giver jo selvfølgelig nogle problemer. I øvrigt så et andet problem, jeg sagde før, det er rigtig fedt at have et team med sig. Og havde vi været 2, da jeg havde dykket Minotauro, så havde vi nok ikke lavet den fejl, afhængig af hvem man dykker med. Vince og jeg er rigtig gode venner. Vi har et super forhold, men det er ikke altid lige sikkert at lade os dykke sammen. I den her hule, en af de andre gange vi dykkede, der lå vi en 1,6-1,7 km fra åbningen, og jeg ligger line. Jeg kommer ud, og vi har været vandet et godt stykke tid, 2-3 timer på det her tidspunkt. Og så er der en lille hul, og vi kan kigge ind, og det går en 10 meters penge, eller sådan noget, den stil, 15 meter måske, og så ligner det åbner igen. Og jeg svømmer hen og kigger, og så siger jeg, der skal vi fandme ikke hen, og svømmer tilbage til vinden, så siger jeg, det går nok ikke. Og så ligger han og kigger, så svømmer han ind og kigger lidt, og sådan, og så hiver han sin wet notes frem, og så tager han den der sådan lidt, altså, du ved det vi irriterer os, hvis vi ikke tjekker det. Jamen, så må I en anden dag. Jeg gider ikke svømme helt herhen igen en anden dag. Det er okay. Og så tjekker man det alligevel, ikke? Så det man skal passe lidt på. Man kan godt gejle hinanden lidt op. Men vi kom igennem. Hulen lukkede. Det tog os kvarter at komme de der 15 meter, fordi der var ingen plads. Det var faktisk, når man dykker sidemon, har man sådan en lille stik, der går hen over ryggen, som flaskerne hænger i. Det havde Vince ikke, da han kom ud, den var blevet flået over taget efter at mase sig igennem den vej. Så der var ikke super meget plads, men så har man prøvet det. Nu ved man, at den ikke går. Det er jo en del af udforskning. Det er ikke kun at finde ud af, hvad der går, eller hvad der er hule i, men det er i lige så høj grad at finde ud af, hvad der ikke er hule i. Jeg vil gerne slutte af med at snakke lidt om Mukin. Både fordi, at der er flere af jer, der har hørt mig tale før, og der er ikke snakket om Mukin, men også fordi det er vores primære projekt i øjeblikket. Mukin, det betyder eclipse, som betyder solformørkelse på dansk. Jeg skulle lige have sprogene rigtigt. Og vi har selvfølgelig kaldt den Mukin af den simple grund, at det her det er Maya-området, så jeg forsøger så vidt muligt at give alle navnene på Maya. Grunden til, at den hedder lige netop Mukin, det var fordi, det var mig, der fandt den. Jeg skulle have været ude og tjekke huler med Natalie, men Natalie var blevet syg, så hun kørte mig bare derud, og så kunne hun lige nå til lægen, mens jeg var ude og tjekke cenoter. Og det er jo fint nok, indtil jeg finder mig selv stående i en eller anden by langs helvede i vold med 2 spanske sherpaer, eller ikke spanske, mexikanske undskyld, eller maya-indianere faktisk, som er super gode til sprog. De har både maya og spansk. Og Natalie er kørt, og jeg snakker altså hverken maya eller spansk. Så det var noget i stil med, at følger bare efter mig, og så følger mig efter sådan 2 folk, man aldrig har mødt før ude i junglen. Ja, jo. Vi havde så et par steder, vi skulle finde, og nogle af de fleste af dem, der var ikke noget. Man kunne tydeligt fornemme på området, at der var meget vand nede under det, vi skulle bare finde en åbning. Og så kommer vi hen til denne her cenote, som er et stort hul i jorden, der er en 3-4 meter ned. Og så er der en mudderbanke, og så hele vejen rundt, der er den her tynde ring af vand. Så når man kiggede på den, så synes jeg, den lignede en omvendt solformørkelse. Og jeg snorkler den og finder ud af, at det her det er et sted, vi skal tilbage til. Ingen tvivl om det. Så det gør vi. Og vi kommer tilbage, Natalie og jeg, vi laver første stykke, og vi bruger et første stykke tid på at finde, vi tænker virkelig, at den går ikke nogen steder. Vi er med at tjekke huller, som ikke går, og lige pludselig, så åbner den bare, ikke? Hvor man kan sige, vi tømte hele det her hjul på kvarter. Det var bare, altså, hvor hurtigt kan du svømme, så meget line kan du ligge. Og den er enormt smuk. Hele åbningen, den er nærmest gylden. Den er ikke hvid, den er ikke brun, den er gylden guldfarvet, når man svømmer igennem, og der er så mange fantastiske steder. Så kommer man lidt ind, og så åbner den rigtig og bliver rigtig stor. Netop fordi, på grund af størrelsen, så er der nogle ting, jeg ikke kan vise jer. I øvrigt billedet, der står før, det er Nat, Vince og jeg, som er alle vores sherpaer, som er grunden til, at det her kan lade sig gøre. Som sagt, det her det er en hule, som ligger relativt langt ude i junglen, så at slæbe alle de her flasker, det havde ikke kunne lade sig gøre, hvis vi også gerne vil dykke samme dag. Som sagt, så ligger denne her relativt langt. Vi synes, den anden lå langt ude i junglen, ikke i forhold til den her. Man kan køre tættere på, men til gengæld så skal man så gå en del længere.
Og med oppakning, som I ser, der er en del at slæbe på, når man både skal have værktøjer, ekstra regulatorer og dragter og hvad ved jeg i sådan en rygsæk. Og så går det ellers bare derudad, ud over diverse junglestier. Der var så også, altså sådan, der er desværre ikke stier hen til sådan en synode, så vi måtte også lave nogle af stierne selv. Jeg vil sige, man føler sig lidt som Rambo, når man står sådan der første gang. Sådan en machete burde være allemands eje. Jeg kan så også fortælle jer, at efter, altså det er super sjovt de første 10 minutter, efter det så får du enormt ondt i armen og mange vabler på højden. Så den bedste måde at bruge en machete på, det er at hyre nogen, der kan gøre det for dig. Så har vi lidt billeder fra selve Mukin. De første dyk var jo fantastiske. Vi startede relativt hurtigt med at smide mange flasker på, fordi vi havde trænet det i de andre huler, vi havde udfordret. Så det gik ret hurtigt i starten. Så i løbet af de første 5, 6, 7 dyk, der havde vi over 3 km hul. Hvilket er relativt godt gået. Det er en hule, som har nogle fantastiske ting. For i første kan du se, at deroppe i toppen, der er en Maya-krukke. Den er jo de der 15-1600 år gamle. Så kan I se, at alle vragdykkerne, de kommer op og ser, at deres det er 60 år gamle. Lidt anderledes. 15-1600 år gamle, bemalet med hænderne. Der er også en del skeletter dernede fra dyr og sådan nogle ting, så den har nogle fantastiske steder. Vi ser den her canyon. Det er et udklip fra en video, så vi har ikke kamera med, desværre. Udklip sådan en GoPro. Den her nøgleformation, der er nogle virkelig, virkelig fantastiske steder, som bare ændrer sig super meget. Men vores dyk, de bliver med hele tiden. Problemet med den her hule, den går fra at være meget, meget stor til meget, meget lille. Så vi havde rigtig mange gange, hvor vi troede, aha, nu kører det, og nu er den slut. Hvor vi så måtte igen med sidelown og mase os igennem, og så åbnede den bare igen. Hvilket gjorde det en lille smule svært, og det er også derfor. Og på det tidspunkt, der var ikke nogen, der stykket scooter. Men vi fik hele tiden lagt længere og længere og længere på, og vi kan se, at vores stykkertider begynder også at blive længere og længere og længere. Lige pludselig ligger vi med en 6-7 80'er hver på en snitdybde af 12 meter, altså 80 er en 12 meters flaske, og skal svømme hele vejen. Det giver vandtider på lidt over 6 timer, og hvis dem af jer, der har prøvet at lave et 6 timers stykke, hvor man skal svømme hele vejen, ved, det er en smule hårdt. Så da vi kunne se, at de her dyk begyndte at blive på den her måde, hvad gør man så? Så jeg vidste ikke, hvad man gjorde. Vi kendte ikke nogen, der vidste, hvor man lavede de her dyk. Og i stedet for igen at forsøge at fejle, vi så, hvad der skete i Minotauro og andre steder også, vi forsøgte at lære os det selv, men så ringer man til en ven, som har noget erfaring med at lave de her lange dyk. Og en af mine bekendte lavede de her 24 timers stykken i Arkenel, så jeg ringede og spurgte ham, hvad gør jeg? Han var enormt sød til at hjælpe, og sagde, at det smarteste, jeg kan gøre, det er at sørge for at have pauser, have rigeligt med væske, have rigeligt med vand med under vand. Så det vores plan er, når vi laver de her dyk på 6 timer, vi deler dem altid op i segmenter på maks 3 timer. Hvilket vil sige, at vi så i så fald svømmer 1,5 time, og så tager vi 10 minutter, hvor vi ikke gør noget som helst. Jeg plejer at tage finnerne af, ligge på en sten, så har vi normalt nogle små plastikposer med noget peanut butter eller noget Nutella eller noget andet, der giver noget energi. Det smager ikke særlig godt, men det giver noget energi, og det var svært at få de her sportsgæld i en eller anden jungleby i Mexico. Og så får noget vand, får noget væske, bare ligger og slapper af, og så kan vi så tage et segment til de her 3 timer, og så holder vi en pause igen, og så kører vi med max-segmenter af 3 timer. Det gør det en lille smule mere komplekst, men vi fandt også ud af, at vi lavede vi 5 timer stykker og bare svømmede hele vejen. Og vi havde det væsentligt bedre efter 6 timer vand på den her måde, eller 6,5 timer vand på den her måde, end vi havde efter 4,5 timer på den anden måde. Så det virker, hvis der er nogen af jer, der skulle få lyst. Vores længste svømmedyk, der endte med at svømme til ca. 2,6 km og tilbage igen. Det var lidt langt. Og det var faktisk, men det var et super dyk. Vi fandt noget ekstremt smuk hule på det her dyk. Natalie havde egentlig sagt, at hun ikke ville, så ingen så ville hun gerne give support. Så vi starter med 6 flasker hver, svømmer, bruger den ene af dem, giver den til vores supportdykker, får en fuld og fortsætter sig selv. Og vi tømte 2 af de her linjehjul på et dyk på det dyk. Og hulen, den ændrede sig så meget. Den gik fra at være en meget, meget dekoreret, meget lav hule til at droppe sådan 10 meter i dybde og bare blive tunneler, mørk, hvid, skiftende, gylden, ekstremt smuk. Den er fantastisk. Og efter det dyk, så kunne vi desværre godt se, at vi blev nok nødt til at tage noget mere udstyr i brug, at det ikke kunne nok at svømme. Så nu bliver vi nødt til, jeg har flyttet min scooter ned, de andre har måttet købe scooter. Vi har, så vores stykke nu for at pushe enden, som nu ligger på de her 3,56 km, det er dobbelt scooterdyk og minimum 5 stages for at komme til enden.
hvilket har gjort, at vores udfordringer er gået fra i starten, som jeg sagde, det var fordi det var meget, meget små steder, hvor vi skulle mases igennem. Vi var langt ude i junglen, nu er logistikken ved, at vi skal have flyttet en helvedes masse udstyr fra punkt A til punkt B, før vi kan dykke. Og hvis noget går galt så langt ind i hulen, så bliver vi nødt til at tage det på en helt anden måde, end vi har kunne gøre hidtil. Så det er de problemer, vi forsøger at løse i øjeblikket, og vi forsøger at løse det på forskellige måder, blandt andet ved sikkerhedsflasker og sådan nogle ind. Men vi har ikke fundet den perfekte løsning endnu. Det var, hvad jeg havde tænkt mig at snakke om i dag. Og I er velkommen til at stille spørgsmål både nu herefter, ellers så står jeg nede på Masterlife stand. Jeg har også noget af det udstyr med, som vi bruger i det her, hvis det er noget, jeg gerne vil snakke om. Og ellers så håber vi for flere dage, hvor vi kan tømme 2 linjehjul og gerne flage lidt med Explorers Club flag, som jo var meget sjovt at have med.